bola. Det er jo tydeligt, den er hoppet bare, han ikke har væk. Fuck, tuder han for ham. Det er gul kort. Så er det altså noget, man har. Det er skidegodt. Hej. Du spilte der højere. Hvad fanden har du lavet nu? Jeg tænkte nok, det var ham. Ja, han er valgt. 600. Kæft, hvor er det også heldigt. Hey, you! For him, yeah!